vi skal i gang med de aktuelle nyheder. Du lille barn, du er på vej til drømmeland. Pludselig møder du en mærkelig mand. Han tager dig med over det dybe vand. Til I kommer til en fremmed strand, som i et eventyr er alt du ser. Havne trolde og gode fjer. Du vil se mere, når du... Okay, godt! Og så er vi klar med de aktuelle nyheder, og jeg kan fortælle, at Poul Nyrup holdt jo sin åbningstale i går i Folketinget, og det var en meget, meget fin tale uden nogen overraskelser overhovedet. Og det er jo ikke Nyrups skyld. Det er jo faktisk sådan, at Nyrup, han skriver selv sin tale. Og så kommer der 80 embedsmænd, som står på en helt, helt lige række på en bum, og de retter der den tale, han har lavet. Det lykkedes mig til gengæld at skaffe nogle enkelte citater fra hans tale, som ikke var med i går, som censuren har taget bort. Det skal være løgn, vi lever i et frit land. Jeg har fundet de citater, som Poul Nyrup ikke fik sagt på talerstolen. Her er en af dem, han ville have sagt, og det var allerede 5 minutter ind i talen, skulle han, hvis han selv havde bestemt, have sagt. Åh, er han ikke bare sjov Chevy Chase i Fars Fede Ferie? Åh, kæft, jeg skreg og grin, det holdt ikke vand i hovedet. Ha. Eller denne her, som også er blevet slettet af censuren. Er det rigtigt, at hvis man ser en frø, der danser Charleston, så skal man indlægges igen? Den måtte han heller ikke sige. Det skuffer mig meget, der er en til her, der heller ikke slap igen. Og det var direkte til os. Jeg håber, at alle danskere i fremtiden vil bytte deres mobiltelefoner ud med kæmpe dynger af hestegødning. Skål! De ting må jeg ikke sige, og det er de, der gør mig bitter. Hvad er det for et land, vi lever i? Jeg ved det ikke, men hvorfor asker du på ryggen af det? Så er sommeren kommet, og